må være tilladt en stakkel tilflytter, en fynbo, og hvis lidt rundt i Perske omegn, så kunne jeg jo godt... Ja, dengang jeg kørte hjemmefra ude af Ølevejen, så kom jeg forbi den gamle Østre skole, da jeg skulle blive grøn. Pistachegrøn. Så kom jeg forbi Lyngårdsskoven. Hvad siger jeg altid? Man kan ikke se skoven for bare træer, det der kan man sgu se den for bare ukrudt. Vi starter her ved Busseny. Der er ikke så meget at se på. Ja, man kunne gå over til Poul Bosse og kigge på hans springvand, men det bliver man hurtigt træt af. Men vi kører lidt ned ad Persker Hoge. Det er ind til højre, der ligger fru Holm. Ja, altså hendes forretning. Det ligger jo ikke. Og hvad kan man ellers sige? Ja, man må jo fortælle lidt om folk her i Persker. I gamle dage, der var folk i Persker. Det var handlende, der var fiskere, der var landmænd. I dag der er det helt anderledes. Der er de sgu enten strisser eller sygeplejersker, alle sammen. Derinde til venstre, der ligger, der har vi bagerforretningen. Der er kommet nye bager til. De er lidt mindre end dem, der var der før, men til gengæld er rundstykkerne blevet større. Når vi snakker om sygeplejersker og sygemedhjælper, nede på Bollestræde, der bor Annette, hun er sygemedhjælper. Det var den første af den slags. Så her til højre, der har vi samlingshuset, som nu har fået egen bestyrelse under ledelse af Inger Jensen. Jo tak, de er sgu blevet effektive. De ryger op, og de vasker gulvet, de smiger uger, de pudser vinduer. Det sidste, de har smidt ud, det er værtspart. Et bestyrelsesmøde, det foregår på den måde, at man hurtigt rydder igennem punkterne. Når man kommer til eventuelt, så siger Inger Jensen, så går I to ned i kælderen, og så går I ud i køkkenet og maler op, og du går hen og ryger op, og det skal der, og jeg holder øje med, hvad I laver. Derinde på den anden side, der ligger havnecaféen. Jeg tror lige, jeg vil gå ind og kontrollere, om bajerne holder den rette temperatur. Hvor bliver du hovedmand, Fred? Kom nu! Vi har det hele døren. Ja, den er god med dig. Har du lust? Har du lust? Ja, ja. Har du tændt lys, så vi kan se, når vi kommer hjem? Ja. Du er kjørt. Hvad kan jeg gøre til den her tjok på? Eller skulle jeg hellere tage den blomstret på? Nej, hvor er du siger skam godt, du ved det. Så, kom ikke for godt. Ja, hvorfor blinker du her? Det er meget nærmere, hvis vi kører lige ud. Kører du så stærkt her, du, for hænger Dullan der i nummer 3, hun skal lige se min nye hat. Hun synes nemlig selv, hun ser så godt ud. Simo, du kører, kære! Du synes kanskje, hun ser godt ud? Nej. Nå, det var rart. Og hovs nu, hvad du har lavet mig. Lad være med at danse med Hængedors nye genbo. Ja, på en dag, så fanden kan man så vulgere. Men det er rigtigt, Simo. Og lad være med at sætte dig med Knud og de andre og drikke øl i laterne, hva'? Det er ikke skidt, altså. Og heller ikke, når du fortæller de der to dumme sjuflevittigheder, du kan. Katrine! Lad mig mere, tror du! Tør du ikke for stærkt, hva'? For hvis vi kommer for tidligt, så tror de bare, at vi har noget kød derhjemme. Og så på den andre siden, hvis vi kommer for sent, så snakker de bare om os, indtil vi kommer for sent. I det, de der mennesker. Men du kan nok svære, du har det faktisk. Så, det er vi her. Ja, du går holde lidt nærmere vej, for det gjorde jo, når de siger, at vi har den lyste bil. Ja, men prøv lige at sige, hvad kommer der om stedet? Ja, det er fint. Og hovs nu, hvad vi er blevet enige om, Manfred. Ja. Ja, det er så rigtig fantastisk.
hos mig. Og hos mig. Kom og få en røgelsilde hos mig. Og hos mig. Kom og få en sild, så bliver I helt vild. Kom og få en røgelsilde hos mig. Tag på besøg. Dr. Glavens vej. Der skal man passe lidt på, når man drejer omkring hjørnet der, for vejen den er blevet lidt smallere, efter at brusen har fået sit nye indgangsparti. Det følger ånden af, og folk de parkerer sgu alligevel stadigvæk lige rundt omkring hjørnet. Det er de sgu da ligeglade med. Det er også en meget skægt sted at stå og sidde og holde og vente på, når konen ind og køber ind. Fordi når de så kommer kørende ned af rampen der med deres indkøbsvogn og sker, når så de når ned for neden, så siger det bum, og så fortsætter ølkassen alene. Så jeg holder lidt og kigger her. Nej, det er sgu da noget helt andet. Det er Britta Kofod, der kommer der. Hun kører baglæns, men der er satme også læst på. Hvad så, når det, der kommer ud fra brusen, det ligner en vandrende pind? Nå, det er Jørgen Denegård. Derinde, bagved samlet, inde på samlingshusets grund, det er inden, der går Kjell Jensen og nusser rundt. Jeg kan huske, i sommer, der han været på loppemarked, og han havde nogle problemer med at forklare Inger det fornuftige i at give 500 kroner for 5 værdiløse platter. Det er ind til højre, der bor Finn. Han holder sit hus så fint, så fint. Nu har han malet det gulternet. Ja, så drejer vi ned. Nej, det er nede af Dr. Glavensvej. Før, der snakker vi lidt om sygeplejersker. Der bor 2 af slagsen dernede. Så drejer vi ned i Nye Østergade. Der bor der en strisser. Så kommer vi ned på Persker Hovedgade, og så drejer vi mod syg. Jeg giver ikke drej mod nord, for der sker ikke en ski deroppe. Selv Gud, han har forholdt sig i ro hele året. Vi drejer mod syd, det er dernede, det sker. Nu kommer vi forbi ungdomsklubben. Der sitter et par unge, der er blevet lidt ældre. De sidder og mimrer over at spille kort og en pornofilm. Og jeg ved som tilvældigvis starte lige på hårdt. Vi stiller om til Yokohama, hvor verdensmesterskaberne i taekwondo i går blev afviklet. Dio la jornada en 2.828.51 puntos. Del otro lado del mundo, en España, la peseta se intercambió este viernes en 130.08 frente al dólar. Det var forkert indslag, men... Tilbage til taekwondo-indslaget. Det blev jo, som vi skulle have hørt, en bedre kvalitet. Men vi har direkte linje til vinderen. Bo Marker, også fodboldtræner i OIF på Bornholm. En værdig repræsentant
for det, der kaldes præstvold. Et slående eksempel for dette system så dagens lys i det forgangne forår, hvor fire spillere fra OIF ville prøve nyt græs i Pedersker, og havde bedt om spillertilladelse, og var startet træningen i Sømarken. Men, som man samstemmende sagde i OIF, efter et samtale og et presmøde, de fire bliver, der vi har fået dem overtaget. Har vi Bo Marker på linjen? Ja, du virker lidt lav. Men det går vist der, tror jeg. Ja, det er godt, Bo Marker. Sig mig, Bo Marker. Var det et chok for jer at miste fire spillere? Ja, både ja og nej. Men som der var andre så til Pedersker, der skal de fandme man tale og flytte den lige vel. Hadde det ikke mulig å bygge lavmage, så kunne det gå. Men Pedersker, det er jo la mulighetene for i sin tid å stelle senior i Kjerkeby kommune. Ja, det synes jeg. Pedersker skulle bare stelle med spillerne. Ja, så der var fru EF som trener Ing Biskop. Ja, hovedlederen havde vi som jeg har allerede valgt. Det var ham, The Grand Robot der. Nej, så er jo bare, hvad ved jeg? Nej, og heller du i fjertet er ingen udvalg for sjovt. Nej, det kan man jo så sige. Men presbold eller ej, som det nu samstemmende forlyder fra begge klubber, samarbejdet fungerer perfekt, når vi mødes som modstandere. Ja, det var så slut for dagens sportsindslag. Vi får virkelig inspiration her på jobbet. Ja, så skal det gøre godt at komme hjem til hende derhjemme. Se, der sidder jeg, mens I ser på TV. Og hvordan jeg er, det kan I slet ikke se. Først så er jeg sød, og så bliver hun blød. Men hvis hun ej hører, ved jeg, hvordan jeg skal gøre. For så får hun en på snokken, kan I tro. Jeg sætter min hånd, som jeg vil. Jeg ved nemlig, hvad der skal til, for at gøre en kvinde til den, jeg vil have. For kvinder, de skal vi strøm, så de får da. Jeg sætter min hånd, som jeg vil. Det ligner blive det, der skal til. Så jeg siger, hvor fanden tager og smil. Hun får det jo ligesom hun vil. Det er nemlig et spørgsmål. Og et spørgsmål om stil. Der er altid noget at gøre for
hans art, det var at finde Europas største mand. Han kom til Østersøen og stiger i det klare vand. Han smilte til nu havde han set den største mand. Kommer vi forbi Kulturcenteret. Her er her Svend Erik Holm. Så krydser vi nu Sønder Landvej uden at nævne Jytte Tesbjerg. Så er vi i forstaden, trekanten. Det er Perskers soveby. Godmorgen, Christian Olsen. Vi er nede af Østersømarksvej. Herind til højre, der ligger en ejendom, der hedder Svinehøj eller Grisebakken eller sådan noget lignende. Det må det jo selv om. Der bor et par unge mennesker. De er lige blevet gift med hinanden, vist nok. Ja, man er jo ikke helt sikker. Altså, Hanne, hun ved nu, at hun hedder fru Hansen. Det ligger fast, det sagde præsten selv. Men om manden her Roland eller Niels, det kunne være med den præsten eller nogen, det kunne være. Men lad os nu håbe, de selv kan finde ud af det. De har en kat, der hedder Knue, men det skulle ikke for mig. Vi må videre. Nu gælder det altså om at holde tungen lige i munden. Ja, altså i min egen mund. For
nu smalner vejen lidt ind, for det er ind til venstre, der bor der en fremskridtsmand. Han er så skisuge over, at de har udvidet Øster Sømarksvej, så nu har han begyndt at pløje den op fra venstre side. Og det ender, hvor der er en politimand mere. Ups, hvad var det? Det var en lille maskot, der kom fisen lidt. Nogle af de små maskotter, de fylder sgu godt. Derinde til venstre bag, hvad er det? Det er en skyttegrav, de har lavet dernede. Det er Susanne og Jonny. Jeg ved, hvorfor de har gravet skyttegrav. Måske skulle de have lagt den skyttegrav foran hækken til at fange biler i. Derinde på den næste ejendom, der bor der hele to politistridser. Ja, det er det inde, hvor der sommer, hvor der tidligere var sommer hele året. Der er faktisk en tale om at flytte politistationen til Pjæsk, og så er de kortere til arbejde. Vi fortsætter ned mod Sømarken. Og så kører vi over et lille vandløb, hvor der ikke står to borgmestre og snakker sammen. De står nemlig ude i Ølåen, op på Kællingbyvej. Det er ligesom lidt mere apropos for de to kælder. Til venstre, så har vi Galleri Bosgaard. Der bor nogle håbefulde kunstnere med en stor fremtid bag sig. Troels van Gak. Så er vi ved at være nede i Sømarken, og dernede til højre, der bor onkel Hans. Ja, det hedder han slet ikke, men det lyder så hyggeligt, når man skal sælge skraveæg. Han har et par høns, der går rundt og skraveæg i det, og så køber han altså ikke nok brusen, men man kan godt. Man kan godt være heldig at få et par rigtige skraveæg ind imellem. Og han sælger også økologiske agurker, han husker altid at pille plastikken af. Og hvis der er nogen, der spørger onkel Hørn, som han har et økologisk staldvindue, så kan han godt finde et frem med lidt kolort på. Derinde der har vi så Jens Allen med en underlig samling af besynderlige fjerkræ. Og der kommer Jack, skuløvende, skabt for fuld af en flok pomfritter. Det har forfulgt ham, siden han startede som pølsemand i Kirkeby. Prøv at gå ind i røgeriet og bestille en gang pomfritter. Du får det også med remoulade og hele lortet, og så får du en møgfald over, du giver ulejlig ham med at lave sådan noget junk food. Birgitte! Flemming! Birgitte! Flemming! Nej, jamen, der sidder du jo med dig, skat. Hvor er det henne? Jeg har været til bestyrelsesmøde i Berøksen. Jeg er faktisk formand for Berøksen. Er du formand for Berøksen? Nej, for dæligt. Men hvorfor fortæller du mig det? Det er da godt. Jamen, du har jo gjort mig så tjent ud over jer. For jeg blev udmeldt af kommunalbestyrelsen. Jeg blev smittet op på døren. Du blev sat ud af på døren? Ja. Men far, hvad er det, du? Jeg ved ikke, hvorfor blev du sat ud af en bordør?
Har du været uartig? Ja, det er jo fordi jeg er gift med dig. Er du gift med mig? Ja, og du gør mig en af min hele tiden. Går jeg dig ikke af min hjemme, så må vi jo finde på det lange, så må vi jo kende. Det er det,
Jeg føler mig så god, nu fortalte jeg
Hey!
For september. Ja, og vi tog bil i stedet for cykel. Og vi tog campingvogn i stedet for telt. Og vi tog regntøj og varmt undertøj på i stedet for shorts og bikini. For satte, hvor det var dumt. Ja, så for at gøre det hele mere fuldt, så har vi taget svigermor med, så kan jeg næsten tænke jer til rest. Vi har talt lidt om, vi skulle prøve at opsøge sådan nogenlunde de samme områder, som vi så sidste år. Ja, men det sidste år, der var fandme lukket over hele linjen. Og i år, der kom vi jo kun noget 2 måneder før. For satte, hvor det var dumt. Der var så mange mennesker. Altså, nå ja, mennesker, det var godt nok tyskere, de fleste af. Men der var del med mange af. Vi kunne komme ind nogle steder. Det begyndte aldrig at gå galt, da vi kom til campingpladsen. Der var ingen plads. Alt var optaget. Lige møg, hvor møg konen hun skabte sig, så var ingen sted at parkere campingvognen. Så tog jeg min nye mobiltelefon og ringede hjem til bureauet i Hirtshals. Så jeg var sat af i helvede, det for noget det her. De foreslog så... Ja, det, nej, det skal jeg lige have med. De kan lade sig gøre at ringe til Hirtshals fra Bornholm på mobiltelefon. Bornholm, det ligger simpelthen for langt væk til, at du kan bruge. Så har man brugt mønttelefon. Nå, men på bureauet, der sagde de så, at vi skulle prøve at opsøge en såkaldt primitiv lejerplads. Hvad satte der, hvor det var dumt? Der lå vi i en bondegård. Lige op ad en gyldetank. Ja, ja. Når vi selv skulle på toilettet, så kunne vi vælge enten at sidde på kanten af tanken, eller få udleveret en spade. Spaden, den kostede 5 kroner, skulle du have papir, kostede 2 kroner ekstra. Nu ved jeg en, hvor mange af de tilstedeværende her, der ved, hvor varmt der bliver i en campingvogn. Klokken 9:30 om morgenen. Når solen er stået højt på himlen siden klokken 5 om natten. Det er sæt med varm, kan jeg godt se. De andre er sgu dårlige. Jeg har fik ikke just bedre af, at svigermor hun har taget rigtig badetøj med. Jeg vil forestille jer en kælling, som for længst har passeret sin elitetsgrænse. Og var i over 200 pund. I bikini og svømmeluffer. Men det er sat med kvalme. Og kun hun skal sig. Nu vil hun også have en bikini. Ja, til det, hvis vi nu skulle finde på at køre på stranden. Heldigvis, så skulle vi først lige se, om der var nogen strand, der var til at bade ved. Det var der. For det første, så var der ingen parkeringsplads. For det andet, så var der en eneste fritliggende kvadratcentimeter strand at se. Men der var mye andet at se på. Og jeg er en på det hele, det blev så, at vi skulle prøve det her vandland i branden eller haven. For sat der, hvor det var dumt. Så vil kone have sin badedrag. Den kostede dernede lige nøjagtigt så mø, at den skulle betale sig at køre til den nærmeste by for at køre ind.
275 kroner. Ja, så kunne jeg nok regne ud, der var plads til nogle badebukser til mig. Nå, men vi kom derop af køen, det var en rutsjebær. Og vi kunne også gå ned af den. Hvad sagde der, hvor det var dumt? Hvad fandt man ned i brugen? Ja, det er helt nemt at holde sig flyet ned i sådan en termokedel fra Kansas. Nå, men vi blev færdige med det vandplaskeri, og de fik mig også hævnet op. Når vi så skulle gå hjem, der blev svigermor meget alvorlig bit. Ja, hun blev bit så alvorlig, at jeg må have fat i indehaveren, ham Ibsen. En stor, høj, skaldet gammel mand. Jeg var jo nødt til at have fat i ham, så han kunne rekvirere en dyrlæge til den stakkels ab eller bil. Da vi så kom tilbage til campingspunkt, der var alle vores madvarer, de var totalt smeltet og fordærvet på grund af varmen. Og gyldestanken, der var ikke blevet bedre. Så vi besluttede kort og godt at tage hjem en uge før. Hvad satte du, det var dumt? Jamen, er der nogen her, der har prøvet at være på venteliste til en Bornholmerfærge? Som nummer 59. Nu var det pludselig umuligt at komme fra øen. Nu tænkte jeg, vi måtte over Tyskland for at komme til Hirtshals. Ja, det satte man da nu her omvej. Rønt nok med det, men hele den tid, vi har været på øen, der har vi prøvet for at undgå de her tyskere, og så skulle vi hjem deres hjemland. Det er satte man da for dumt. Og jeg siger ingenting. Bornholm, det er og bliver det mest uforudsigelige sted at tage på ferie. Og ved du hvad? Det er fandme dyrere end tage til Maloc. Det er satme da for dumt. Skal du brække dig, eller hvad skal du? Nej, jeg tror sgu, det er muligt.
jag med sidan med Knud och dricka öl och vad ellers lärare. Men är du... Det är bäst jag sitter här med, äldste vännen. Eventuellt kör jag konkurrens och Knud och mig vid fram på. Ja, tack. Vi ser att vi skulle veta som vem där mest luft i mäven, va? Ja, jag måste fänka mig på skiftet, var det så? Du ska skulle köra på stället. Ja, hänger du där med? Vem det hänger? Hänger det igen. Nu ska ni bara lov att se. Den är lite till smidig ut. Och vad skulle det jobba gott för? Och hela sparsuppe i den. Jag vill bara säga att det blir knud igen. Ja, jag knud mig här och knud mig där. Du vet du bedre. Ja, men knud han kan gå ner förbi. Nej, det är inte så här. Vet du vad jag sa om det här? Han sa det lite av kökhusbäcken. Det är så tillfälligt, så står han och ser under nattsoppen och så sa han till, ja, det är ju morgon och rymd med sin græns på det. Så hælder han, det ved han, det er så bare han løb. Lønløs vin. Det er en fæn ting. Ja, men nu er vi heldigvis hjemme. Ja, det vil i hvert fald, du skal i hvert fald køre en drejs her, for vi kan tage en ny bil. Ved du hvad? Jeg skal ikke høre balladet med, jeg bygger bilen i garagen. Det kan jeg godt sige dig. Du tror du ikke, vi skulle gå og bygge? Gå op og hygge os? Nej, du kan fange mig, tror du. Nej, jeg tror nej, kan du. Har du nøglen til døren? Nøglen? Ja. Jeg tror fandme, at det sidder i døren. Ja, det er typisk. Men ved du hvad? Nu rører jeg op til dig på sofaen. Så kan du fange mig ligge der. Ja, gør du bare det. Ja. Nej, det bliver fandme en god fest med det her. Med sine klienter, at han var sammen.
rart, synes jeg, ej er rart. Hvordan skal det gå mig nu? Ole Færm, hvorfor blev de så her? Det har jeg nu aldrig forstået. Bare fordi jeg tabte penge, skal jeg i retning ingen længe. Millionær må jeg nu endte være. Livet i nu må jo retfærdigt. Jeg synes, at det endnu er pjat, så det vil jeg blive på. Mange ting her i Pirsker, selvom folk de blev nok tilbageholdende med at dumme sig. De er bange for at komme med i revyen. Vi kører lidt tilbage til vejen igen fra Sømarken og kommer nu ned på Strandvejen. Det er inde til venstre, der ligger der sådan en hel masse små hyggelige huse. Der bor både klinikassistenter, sygemedhjælper og Andreas. Andreas han er sådan en flink fyr, han ved en hel masse om. En hel masse, der ikke er værd at vide noget om. Ups, hvad var det, der kom kørende? Det er der ubrudt krig. Det var sgu da en jeep. Nu lægger den anden til landingen ved Tornegård. Så er krigen nok slut. Forbi Slusegård? Ja, det er ind til højre, hvor den yngre generation har overtaget. Det er Preben. Han er faldet lidt til rosen efterhånden. Ja, helt til ro er han ikke faldet, for nu har de da allerede lagt an til det næste barn. Ja, og så kører vi jo via ned, drejer op ad Sandvejen. Der bor også en sygeplejerske, det er Sette. Vi fortsætter, den er smal den vej her. Jeg håber sgu, den lille maskot, den kommer fisende igen. For der er dybe grøfter til begge siger, men altså nej, den våger sig ikke så langt hjemmefra. Den plejer at holde til omkring Ølnevejen. Så er vi oppe Sønderlandvej, det inde på Bjerregård, der ligger der, der bor der også en sygeplejerske. Og så drejer vi via ned Sønderlandevej, og vi fortsætter, vi smutter forbi Trekanten, og vi smutter forbi Fumle. Ham giver jeg overhovedet ikke nævne, han har godt nok malet sine vinduer i en skiskrab blå farve, bare for at komme med i revyen, men det kommer han ikke. Så er vi ned forbi kirken og præsten, men ham skal man jo ikke genere. Nede af Bagnevej, der bor der sgu to sygeplejersker. Så drejer vi op til højre af Perskervejen, og der har vi Heinevejen, der bor der også en sygeplejerske. Anne-Marie Nexø, hvad hedder det? Jo, det er sådan noget lige nogen her. Det er ind til højre, der ligger skolen. Børnene lige siger, det er Arnes. Og Bella sender... De bliver ved med at sætte gynger op derinde. De har hørt noget om, hvad man sætter til på karusellerne, må man tjene. Ja, der kommer Carl kørende. Han har haft det varmt i sommer. Har prøvet at lukke vinduet op, men han måtte lukke det hurtigt igen, for så begyndte der at flyve om ørerne på ham med gamle revytekster. For et stykke tid siden, der kom han til Skage. Så sagde jeg til ham, hvad er der i vejen, Carl? Han har fået en lem ned over foden, eller et. Det er ikke noget om. Så er vi i selve Pirsker igen.
Og det er inde til højre, der bor en sygeplejerske, og manden han er træmand både her og der i Tyskland. Og til venstre bor der mærkeligt nok også en sygeplejerske. Ah, hun er godt nok pensioneret. Hun har lige solgt sit hus til en af lodbærdrengene. Så har han måtte sælge sin bil til sin lillebror. Jamen sådan hænger lortet så. Men inden vi går helt i sort, ja, det er også en politimand, så må vi lige ned og tisse en tår ned i sortdammen, for den løber tør hele tiden. Nu skal der nogen, der rende med bundproppen. Der er en stor trumle, så passer lige som til skikkelse.
gamle bus i garage for i år. Hej med jer. Yeah, yeah, yeah.